Salle? Hvorfor ser du så trist ud? Vi har jo masser at glæde os over, men alligevel, så mangler jeg bare et eller andet. Det der langdistanceforhold, det synes jeg bare er så skide hårdt. Jamen det kan jeg virkelig også godt forstå. Jeg må indrømme, det ser sgu også ud, som om de savner os. Altså. Jeg savner i hvert fald dem. Jeg har da også bare sådan, kender ikke de forhold, hvor man bare giver og giver og ikke får så meget igen. Jeg tror sgu snart, det er deres tur til at give en lille smule. Til at give os noget? Ja. Altså jeg tænker bare, at vi har hjulpet dem med så meget. Vi har givet dem point i tabellen. Vi har givet dem en ny udbringningsrolle. Musiksmagen har vi sgu også givet dem. Lars Lillehold, han er kommet til Sjælland. Jeg synes, vi har givet meget. Brandvarmen Lind, han har godt nok også givet dem en år mere i suppen. Hvad har de egentlig nogensinde givet os? Vi får sgu nok ikke noget færd på fredag. Og det er jo allerede på fredag, vi ser dem igen. Så vi må op på hesten og videre. Du har ret. Det bliver en kæmpe fest. Vi kræfter mod at have de 3 point på fredag. Vi ses på fredag.